Torkild, har du nogensinde været på en filmproduktion, hvor nogle skuespillere er gået method? Altså, jeg ved ikke, om jeg har været på... Sådan, hvor de sådan er blevet slået rigtigt, eller har drukket alkohol. Altså, jeg ved ikke, om jeg har været på en produktion, altså på set med nogen, hvor det var sådan. Men jeg har haft en casting engang, da jeg gik på en filmhøjskole, der hedder Københavns Film- og Fotoskole, ude i Ølleberg, hvor jeg gik, hvor jeg troede engang, at jeg skulle lave manus og skrive og sådan noget. Så hyggede jeg lidt med det på den skole der. Og så havde vi en casting til sådan en indvandrerbandefilm, vi lavede, som var vores første afgangsfilm på deres basishold, tror jeg det var. Så havde vi en casting, og jeg skulle spille. Det handler om to brødre, hvor den ene er med en bande, og lillebroren bliver så hævet ind i banden, og ham her, hovedpersonen, er sur over hans tidligere bandevenner, hiver hans lillebror ind i livet. Og så havde vi en casting, hvor jeg skulle spille broren der, og det var så casting til storebroren, vi havde. Og så var der en skuespiller, hvor sådan instruktøren, som også var der i rummet, mig og ham havde skrevet manus sammen. Instruktøren, han var sådan, du kunne mærke på ham skuespilleren, sådan, du holder tilbage, du skal ikke... Det er sådan en safe base, og du skal bare give den gas. Der kan ikke ske noget, altså. Du skal bare give den gas. Og så ham her, den lille fyr, jeg er jo selv over 2 meter, han har jo været sådan 1,60 eller sådan noget. Ham her, han fløj bare op i hovedet på mig, og skubbede mig ind i væggen, og tog mig i kraven på trøjen, og gav mig en kæmpe lussing. Og det var sådan en scene, hvor de kom op og skændes, og sådan, når vi var kommet og slås, de 2 brødre der. Og jeg var bare fuldstændig paf. Ja, over ham der, den lille mand, som bare havde... Altså, lige pludselig sådan flicker the switch, så gik han bare psycho og bare... Altså, han gav han da en gjort den. Ja, han gav en kæmpe losing. Og jeg var så lamslået, altså det var sådan... Det vil sige, der skal ret meget til, før jeg bliver rasende eller et eller andet eller noget, men sådan... Jeg var bare sådan helt paf, jeg kunne ikke reagere på det, før han ligesom var videre i scenen med nogle replikker. Jeg stod der med mit papir, hvor jeg skulle læse andre replikker op, og sådan... Nej, hvor sindssygt. Ja, det var sindssygt grineren. Virkelig en syret oplevelse, og han fik ikke rollen desværre, men han gjorde en brav indsats, det må jeg sige. Han kunne ikke have gjort mere. Nej, og mig og instruktøren der, min kammerat på skolen, vi havde det så grineren over, at han var smuttet, fordi hvor var det? Hvad fanden var det for en situation, der lige skete der? Ja, shit, mand. Ja. Fuck, hvor vanvittigt. Hvad med dig, Philip? Har du prøvet noget, ikke noget lignende, men har du prøvet nogen, der gik over grænsen, eller eller gik helt method, og too much method på den måske? Altså, jeg har ikke selv oplevet nogen gøre det sådan, af hvad jeg kan huske. Men faktisk nu, hvor du siger det der med film- og fotoskolen, der lavede jeg også en kortfilm, hvor jeg var skuespiller i den, for en, der hed Christian, der gik på dit hold. Ja, den kan jeg godt huske. Ja. Og i den kortfilm, der skulle min karakter være til fest og være stiv. Nå, det var Ikke i aften, hed den. Var det ikke det? Ja, det er godt, hvad jeg kan ikke. Var det den, hvor der var nogen, der blev afvist? Ja. Den hed Ikke i aften, den film. Det kan jeg godt huske. Hvor der valgte jeg at købe en flaske gin. Og du gik selv med på den. Så jeg har drak mig bare plørestiv 3 dage i streg, hvor de der optagelser foregik, og bare var helt sejlende. Det havde jeg ikke lige forventet, at du selv skulle være. Nej. Havde du forberedt, at det var det, du ville sige nu? Til det nej, det var bare nu, hvor du sagde det med film og fotoskolen, fordi jeg havde måske tænkt, det eller andet med at se nogen sådan være bagstive på sæt eller sådan noget, men det er rigtigt. Grineren. Jeg kan jo så lige hurtigt sige, at det handler ikke så meget om alkohol eller vold, det de gør på den film, vi skal snakke om. Desværre. Nej, ja, desværre. Det kommer i stedet for til at handle rigtig meget om at ryge weed, fordi det gør de eddermame med i Easy Rider. Det må man sige. Velkommen til podcasten Famøse Filmproduktioner. Det er podcasten, som tager dig bag om kameraet, og som viser, hvilket mirakel det er, at det faktisk lykkes at lave gode film, fordi det er Torkild. Super, super besværligt. Og vi skal snakke om Easy Rider, og jeg kommer lige med en hurtig intro her. Filmen udkom i 1969. Den er instrueret af Dennis Hopper og har ham selv og Peter Fonda i hovedrollerne. Filmens 3. største rolle besættes af Jack Nicholson. Filmen er skrevet af Peter Fonda, Dennis Hopper og Terry Southern, og den er produceret af Burt Schneider og Peter Fonda hos Universal Pictures. Filmens handling er 2 motorcyklister rejser gennem USA på jagt efter frihed, penge og mening, men møder undervejs et Amerika præget af intolerance, vold og frygt for modkulturen. Og Torkild,
Hvad er dit forhold til filmen, og hvad synes du om? Du har allerede afsløret lidt. Ja, altså jeg havde set den en gang for mange år siden i 4. eller 5. klasse med nogle af mine venner i folkeskolen, hvor vi var helt vildt stoked over den, kan jeg huske. Jeg synes, det var den fedeste film, og fucking sejt folk, der kører på motorcykler. Ja, præcis. Og så var der noget Melodi Grand Prix fritidsordning, hvor vi var en anden, hvor vi spillede en sang fra en anden 73 syrerockgruppe. Sådan lidt den vibe, som den der film var. Vi synes bare, at den film og hele musikken, den har et vanvittigt soundtrack, vil jeg sige. Hjernedødt fedt 60'er, sådan noget syrerock soundtrack. Så vi synes, den var super, super stoked, og efterlignede dem lidt til den der med kostymerne, til den der MGP ting i klubben der, vi lavede. Men nu, når jeg så den igen, der må jeg bare sige, at hold kæft, hvor er det en kedelig film. Den er... Nej! Jeg synes, den er sindssygt kedelig. Og Dennis Hopper og Peter Fonda er jo kæmpe legender i deres own right, eller hvad man siger, men jeg synes virkelig, at den her film, den var... Altså, jeg synes virkelig, at det itchede i min krop for at rejse mig op og lave et eller andet, fordi jeg synes godt nok, den var lang at komme igennem. Jeg synes, du kan i hvert fald godt se, at det er en, det er en film fra en anden tid. Det må man sige. Men det synes jeg også, jeg er ikke helt lige så hård imod den, som du er. Fordi altså, den er virkelig flot skudt. Den er rigtig flot. Super flot amerikansk natur, sådan western-agtig natur. Præcis. Og jeg synes også, at skuespillet, synes jeg også er ret nice, specielt af Jack Nicholson. Ja. Og jeg synes også bare generelt, det er sjovt at se ham. Det er sådan den yngste rolle, jeg sådan har set med ham, fordi at du ved, for vores generation, så kender man jo mest Jack Nicholson som en gammel røv, for at sige det mildt. Så det er også, du ved, sjovt at se de her legender, der er så unge. Helt bestemt. Det er en stor overraskelse for mig, han var med, du kunne jeg slet ikke huske. Nej. Altså, jeg tænker altid på hans rolle som Jokeren i de gamle, Batman-film her. Er det sådan den første film, du sådan... Jeg tror, det er den første hukommelse, jeg har om Jack Nicholson. Det tror jeg er... Hvad er det nu, den er? The Batman Returns, eller Batman 1'eren, Tim Burton Batman, han er med i. Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg kan ikke en af de to i hvert fald. Ja. Og så synes jeg også, at man kan se, du ved, den måde før, der ligesom var animationer på samme måde, når de, du ved, de skal gøre det sådan psykedelisk, så gør de det sådan i klipning og sådan i kameravinklen. Der er den der super weird kirkegårdsscene. Ja. Det er der, hvor de har taget LSD med nogle piger eller sådan noget, ikke? Ja, præcis. Ja. Efter de har været til Mardi Gras, som virkelig er filmet sådan virkelig dyster, og som jeg synes faktisk lykkes med sådan at give sådan en ret ubehagelig vibe. Men så er det jo også bare, at det er en film fra en tid, hvor film jo ikke skulle have det samme tempo. Nej. Og hvor der heller ikke behøves at ske lige så meget. Og det er jo også en film, kan man godt se. Den har jo ikke på den måde et plot, synes jeg. Den har mere, du ved, den skal vise et billede af USA. Den skal vise de her forskelle, der er. Og det synes jeg, at den lykkes rigtig godt med. Den lykkes meget godt med at vise sådan det nye og det gamle og kulturklasse, kan man sige, med counterculture og versus de gamle mennesker, der sidder og kigger på alle hippierne med langt hår, ikke? Og ikke synes, det er så sejt. Så den lykkes den meget godt med, men den er, at på en måde er det lidt en road movie, uden at der rigtig sker noget sådan. Og det vil jeg så sige, når vi kommer længere frem i afsnittet, så vil du også kunne forstå, hvorfor det er, du føler, at der ikke er noget plot, fordi at man vil blive overrasket over, hvor lidt forberedt man behøvede at være til at lave en film dengang, kontra nu, hvor man føler, at det tit skal være planlagt ned til allersidste skud. Lad os bare komme i gang med forhistorien og præproduktionen, og jeg tror, at for at kunne forstå Easy Rider og dens betydning, så skal vi lige dykke lidt ned i den situation, som USA befinder sig i på det tidspunkt der i slut 60'erne. Fordi der er USA et splittet land. Vietnamkrigen var i tv'et hver dag med nye forfærdelige nyheder. Befolkningens tillid til autoriteterne var helt i bund, og protestbevægelserne de blev ligesom større og større, og især ungdommen gjorde oprør mod forældrenes generation og den generations idé om livet og samfundsstrukturerne. Fordi de sagde, fuck familielivet, fuck ideen om et almindeligt lønmodtagerarbejde, fuck krigen og fuck regeringen. Og det var ligesom det her, der ledte til hippiebevægelsens store fremgang, og du ved, folk begyndte i langt højere grad at eksperimentere med stoffer, alternative familiekonstruktioner, kollektiver, og man begyndte at høre rockmusik, du ved, peace, love and harmony, hele muligheden. Det, man kender USA for i 60'erne, ikke? Og så her i 1968, det var ligesom kulminationen på spillelsen i USA med mordene på Martin Luther King og Robert Kennedy. USA var splittet i to. Vi havde det gamle konservative USA, og den nye generation, som ikke troede på det gamle system. Og det føltes ligesom som om, at USA stod ved en skillevej.
Og man kan faktisk sige det samme om Hollywood, fordi her i slut 60'erne, der er Hollywood faktisk også i kæmpe krise. Jeg ved ikke, om du vidste det. Ja, jeg vil sige, ikke nødvendigvis vidste det, men jeg synes, Hollywood har godt nok haft mange forskellige kriser. Ja, det kommer, fortæl. Det kommer ligesom i bølger. Og filmstudierne har i 60'erne svært ved at få folk i biografen, og især den unge generation er trætte af westerns, musicals, og film, som taler ind i en tid og et USA, som ikke længere eksisterer. Kunne det minde lidt om i dag, hvor folk også er rigtig trætte af de samme opskrifter på film igen og igen? Det kunne man... der er nogle ting, der går igen i hvert fald. Det er, ja. Men ungdommen her i 60'erne, de er ligeglade med USA's storhedstid og bedrifter under borgerkrigen, 1. verdenskrig, 2. verdenskrig, og de er ligeglade med uskyldige komedier, som ikke tør sige noget, og som foregår 20 år tilbage. Og op igennem 60'erne, der kunne de gamle hvide mænd, som styrede filmstudierne, ikke forstå den unge generation. Og i deres desperation troede de, at problemet ikke var indholdet, som de producerede, men størrelsen af indholdet. Okay. Fordi her i 60'erne, der blev fjernsynet allemandseje, så de tænkte, at deres produktioner måtte ligesom være større end nogensinde før, for at kunne tilbyde filmoplevelser, som fjernsynet ikke kunne tilbyde. Og det resulterede i film som Dr. Dolittle, The Happiest Millionaire Star, og ikke mindst Cleopatra. Ved alle de her film, som var så store i deres budgetter, at hvis det gik galt, så ville filmstudierne gå konkurs, fordi de postede så mange penge i enkeltfilm. Noget af et sats at lave en film, der har så stort et budget. Og så skal man ligesom også huske, at ejerne af filmstudierne, de tilhørte det gamle konservative USA, så karaktererne i deres film, de skal fandme ikke være langhårede, have et problem med autoriteterne, have langt skæg, eller være iklædt hippietøj til stoffer, køre på motorcykel, eller bare leve et liv, som ikke tilhørte det gamle konservative USA. Og hvis den type karakter så endelig var med, så var det ikke som hovedkarakterer, og det var i hvert fald ikke som helte. Så var det som bøller. Så cheferne er helt ude af trip med tidsånden og nægter at forstå deres publikum. Men der blev lavet film, som talte til tiden. De blev bare ikke lavet af de store studier med store budgetter. I stedet så blev de lavet med støtte fra det lille filmselskab American International Pictures, som specialiserede sig i lavbudgetsfilm. Og så blev de oftest instrueret af... Vi snakkede om ham, for du skrev til mig for kort tid siden. Roger Corman. Nemlig. Ja. Fordi han er faktisk nok den mest indflydelsesrige instruktør, som ingen har hørt om. Og du ved, det er ikke på grund af hans æstetiske stil og hans måde at fortælle historier på. Jack Nicholson, han har i et interview sagt, at ved en fejl, så vil Corman i ny og næ lave en god film. Men det, der ligesom gør ham så indflydelsesrig, det er, mens det var umuligt at få lov til at instruere, filme eller lave andet filmarbejde hos de store studier uden et godt netværk, så tog han folk ind og gav dem ansvar, før Hollywood mente, at de var klar. Og nu nævner jeg lige en række navne på folk, som han gav ligesom deres gennembrud eller deres vej ind i branchen til. Og jeg nævner bare Scorsese, Coppola, James Cameron, Ron Stewart. De fik alle tre deres instruktørdebut. Sejt. Eller sådan første store filmproduktionsansvar, fordi han skubbede dem frem og gav dem en platform med de her lavbudgetsfilm. Og altså, man kunne nævne mange flere navne, men det er bare ligesom bare de allerstørste, som jeg nævnte her, ikke? Og Corman, han får ligesom op igennem 60'erne samlet en stor skare af kreative mennesker og skabt et filmmiljø uden for de store studier, hvor alle, du ved, bare vil arbejde med det ene eller det andet inden for film, men som ikke er interesseret i det gamle studiesystem, og som er interesseret i at lave film, som taler til ungdommen og hippiebevægelsen, og som også selv er en del af hippiebevægelsen. Og det kulminerer for Corman og hans modkulturelle filmmiljø i 66 med filmen The Wild Angels, som blev lavet for $360,000 og indtjente cirka $15 million verden over. Det er godt klaret. Så det er en kæmpe succes. Og især ungdommen tager filmen til sig, fordi den fortæller historien om en bikergruppe og deres modstand mod autoriteterne, og ungdommen kan spejle sig i den nu her film. Jeg kan godt, nu når du siger, nu når det er Biker og Wild Angels, så kan jeg godt huske, jeg har hørt om den her film før. Ja. Det kan også godt være, du tænker på måske The Wild Ones med Marlon Brando. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg kan ikke huske. Jeg kan meget tydeligt huske det der navn der. Og noget med biker. Nå, okay. Og det, de nemlig kan spejle sig i karaktererne, det er ikke de kriminelle handlinger, som bikergruppen udfører, men følelsen af at leve i et land, som man ikke føler sig en del af længere. Og på den måde, så var bikerne og Hells Angels, de var ligesom blevet
symbolet på kampen mod det konservative USA, ikke? Den 1%, der står uden for samfundets lov og regler, ikke? Og nu kommer vi så til afsnittets 2 hovedpersoner, Peter Fonda og Dennis Hopper, fordi de er nemlig begge en del af det her Roger Corman-filmmiljø, hvor de er blevet gode venner gennem deres interesse for weed, LSD, film og deres meninger om USA og den tilstand, som både landet og filmbranchen er i. Men deres vej ind i filmbranchen er kommet af 2 vidt forskellige veje. Peter Fonda, siger efternavnet noget? Det gør han. Hans far er den kæmpe store, legendariske Hollywood-skuespiller Henry Fonda. Præcis. En af de største western-stjerner, der nogensinde har eksisteret. Han er med i 12 Angry Men, blandt andet. Kæmpe film. Og Peter Fondas søster, det er også skuespillerlegenden Jane Fonda. Altså, kæmpe babe dengang. Kæmpe, altså det er et Hollywood-dynasti, vi snakker om. Ja, det er det. Det er virkelig toppen. Altså, det er ligesom Marlon Brando, som folk snakker om nu. Altså, det er helt deroppe, hvis ikke højere end det. Ja, præcis. Hans familie er sådan legacy i filmverdenen og i Hollywood. Men Peter Fonda, han havde faktisk en tragisk barndom. Hans mor begik selvmord, da han var 10, og lige før hans 11-års fødselsdag, så kom han ved et uheld til at skyde sig selv i maven. Hold op. Og forholdet til hans far kan man heller ikke kalde varmt. That's America for you. Ja, præcis. Men selvom hans fars arbejde gjorde, at han var meget væk, så vidste Peter Fonda også, at han ville være skuespiller. Og lige så snart, at han var færdig på sin fine og dyre kostskole, så skulle han være skuespiller. Og det gik hurtigt, og i start 60'erne, da Peter han kun var sådan 22-23, der får han allerede sit gennembrud i krigsfilmen The Victors fra 1963, som man også vinder en Golden Globe for. Okay, sådan. Og han starter ligesom ud med at arbejde inden for studiesystemet og laver en masse tv og film, hvor han først bliver kendt som den her unge, velklædte, velsoignerede mand. Men ligesom resten af ungdommen, så er Peter Fonda træt af autoriteterne i USA, og han kaster sig ud i hippiebevægelsen, begynder at ryge en masse weed, tage en masse LSD, han gror sit hår langt, og anlægger skæg, fordi dengang så bare selv det at få langt hår og få skæg, det var at gøre oprør. Ja, det var at skille sig ud. Det er meget sjovt, for det du siger med, han kom fra en pæn kostskole og alle de forskellige ting, men fordi i Easy Rider, der er han også den, der er sådan mest velsoigneret at se på det to. Han er ikke ham, der har det lange skæg, og han er ligesom mere sådan ren at se på, hvad man skal sige. Ja, og han er også mere velovervejet af de to karakterer. Ja, ham den anden, han siger hele tiden mærkelige ting og er super skæv. Man, og han, come on, man. Ja, come on, baby. Som Peter Fonda, han siger lidt ligesom mere velovervejet ting, der faktisk giver mening, i stedet for bare at komme med random udbrud med dude og man, og jeg ved ikke hvad. Men fordi han så nemlig anlægger sig, du ved, både skæg og langt hår, og han bliver også arresteret for at være i besiddelse af weed flere gange. Been there, done that. Den står for egen regning, såkaldt. Men så begynder filmstudierne ligesom at tage afstand til ham. Fordi at det vil de ikke associeres med. Så han bliver ligesom lagt på is de næste par år. Men han får så sit gennembrud i 66, fordi han har hovedrollen i The Wild Riders, som Corman han instruerer. Og han har så også hovedrollen i en anden succes året efter, der hedder The Trip. Kan du gætte, hvad den handler om? Den handler om LSD. Den handler om et syretrip. Den skal vi se. Ja, den er også instrueret af Roger Corman. Okay. Hvem tror du skrev den? Dennis Hopper. Jack Nicholson. Nå, okay. Ja, sindssygt, ikke? Jeg kan godt huske, nu er vi jo begge to kæmpe filmnørder, og høre hver især lidt forskellige podcasts om film og sådan noget. Jeg kan godt huske, at jeg har hørt en eller anden podcast, hvor de snakker om Corman, og at han bare har haft alle mulige unge, at han lidt har lavet sin egen sådan off-brand filmskole-agtigt, og har haft et kæmpe store stjerner inde, og bare spyttet den ene ud efter manden, når de kommer ind og prøver at eksperimentere og lave alle mulige mærkelige film, ikke? Jo, jamen, det han havde jo nærmest sin egen filmskole og sit eget, altså hans navn i sig selv var nærmest et filmstudie, og han var der, hvor alle de unge hippe søgte hen. Ja. Lige for hurtigt at vende tilbage, så du bliver ligesom ikke mere modkultur end Peter Fonda. Og så alligevel, fordi som vi lige nævnte før, så er der jo en anden karakter, en anden skuespiller i filmen, Dennis Hopper. Han er faktisk også med i The Trip. Nå, okay. Ja, altså det er igen, hvis man går ind i de her Roger Corman-film, og sådan tjekker credits, så kan du finde sådan alle de her samme unge skuespillere, som ender med at blive kæmpe store, og det samme med de her unge instruktører, som er AD's eller fotografer. Det er jo klart, de har hjulpet hinanden på de forskellige filmprojekter, som man gør, når man... Eller det er i hvert fald en af de bedste måder at komme ind og lære at lave film, det er jo
lave alle mulige vanvittige dårlige kortfilm med dine venner, ikke, indtil jeg laver noget, der bliver godt, og så bare bygge videre på det. Ja, og det er jo så også igen, det der så også måske har været grund til alle de her folk, de sendte med at komme frem, du ved, i slut 60'erne og 70'erne, det var, at de havde det her miljø, hvor de alle sammen kunne arbejde sammen, de blev givet en platform, ikke? Men Dennis Hopper, han voksede op i en helt almindelig arbejderfamilie i Kansas, hvor at, da han så er teenager, flytter familien til Kalifornien. Og i high school, der dyrkede den unge Hopper drama og teater, og han vidste meget tidligt, at han skulle være skuespiller og kunstner. Og Dennis Hopper, han er faktisk et vaskeægte naturtalent, fordi altså uden at have noget netværk, uden at kende nogen, så lander han sin første tv-serie-rolle som 18-årig. Okay. Og som 20-årig, så får han også en lille rolle i Rebel Without a Cause. Okay, det er en legendarisk Brando-biker-film også. Det er James Dean. Nå, det er James Dean, ja. Det er ikke Marlon Brando, James Dean, ja. Præcis. Jeg sidder jo og kommer i tanker om, det er jo den sang, vi har optrådt med til MGP. Det var jo Born to be Wild, jo, som er sangen af Steppenwolf, som er soundtracket til åbningsscenen i filmen her. Fuldstændig legendarisk. Born to be Wild. Det var den, vi optrådte med, jo. Nu kan man i tanke om det. Det er jo også den sang, når filmen åbner, hvor der bliver sunget I smoke a lot of grass. Ja, lige præcis. Så ved man ligesom, okay, sådan en Arizona Sundown, og så bare den der, og så nogen på bike, så ved man godt, hvad det handler om. Ja. Og det går hurtigt for Dennis Hopper, at han får større og større roller i film og tv, og som 24-årig, så lander han sin første filmhovedrolle. Altså, man skulle tro, at det er skæbnebestemt, at den her unge mand, han ligesom skal nå stjernerne. Ja. Fordi han kan formidle vrede og mørke i sine karakterer. Det er der måske også bare en god grund til, fordi Hopper, han er ekstremt temperamentsfuld, og han har en klar idé om, hvad godt skuespiller og instruktørarbejde er. Og der er en berømt historie om, hvordan han som 21-årig på filmen From Hell to Texas fik optagelsen af en scene til at vare flere dage og kræve mere end 80 takes, fordi han ikke var tilfreds med instruktionen for instruktøren. Og du ved, ligesom bare selv begyndte at overtage den plads på sæt, ikke? Ja. Som 21-årig. Bare stille og roligt begynder mere og mere hver dag at tage. Og denne opførsel, den gør jo så, at han langsomt bliver mindre og mindre attraktiv for de store studier at arbejde med, fordi folk synes, han er syg i hovedet. Altså, ja, det kan jeg godt forstå. Folk synes virkelig, han er bims, han er ikke umagen værd. Og Hopper, han begynder også tidligt at ryge masser af weed og tage LSD, svampe og også andre hårde stoffer. Og langsomt så begynder han at sive væk fra filmmiljøet og bliver ligesom en del af sådan et hippie kunstnermiljø i Hollywood. Og hans hus bliver kendt for at være et mødested for kunstnere, rockstjerner, Hells Angels, forfattere, hippier, og der festes konstant, og han lever bare i en rus af kokain, LSD, paranoia, når han er ædru, for så bare at starte det hele om og om igen. Det er en mand, der i en tidligere alder er totalt på vej mod psykosen. Det vil sige, det er heldigt, at det er gået ham godt med hans karriere og så videre. Han ikke er bare med i rendestenen som en eller anden Charles Manson-psykopat, der er brændt helt af eller et eller andet. Altså, det kommer tæt på flere gange, hvilket vi også kommer til senere hen. Altså, det er igen også, hvad skal man sige, der hvor man får lov til at se, at film og kunstnerbranchen, det er et sted, der rækker ud til folk. Selvom at de er sindssyge, hvis de er dygtige nok, så er der tit en chance til. Det er tit, at de dygtigste jo også dem, der er de allermest sindssyge. Ikke? Altså. Ja. Og nu springer vi så frem til 68, hvor Hopper og Peter Fonda aftaler, at de skal lave en film sammen. Men det skulle ikke være en motorcykelfilm, fordi det havde de begge gjort, at de ville ikke typecastes som skuespillere, der kun spillede karakterer, som kørte på motorcykel, eller som passede ind i hippiebevægelsen. Fedt, at det er så lige præcis, at det er den her film, vi skal snakke om, handler om. Præcis. Altså. Men de ved ikke, hvilken film det skal være. De ved bare, at de vil lave en film om USA, og hvad der skete i USA. Og de var begge trætte af, at filmselskaberne kun lavede film som Dr. Dolittle, som ikke sagde noget. Den lyder også, altså jeg tror, jeg har set den engang, der var barn, men det var sådan kedeligt Dr. Dolittle. Ja, det lyder ikke som et eller andet sådan, hvor er det sygt. Måske du tænker på de nyere versioner med Eddie Murphy. Ja, præcis. Men det er faktisk reboot af en film fra 60'erne. Det kan jeg da forstå på det hele nu. Men de vil også gerne lave en film, som turde være kritisk, især fordi USA i 60'erne jo havde masser af kritisere. Det må man sige. Det havde jo fuld gang i Vietnamkrigen, og det var den første, krig, som var televised, og folk kunne sidde direkte hjemme i spisestuen eller i stuen og følge med fra deres tv og se, hvad der skete, og se alle
junglerne bliver bombet, og napalm og alt muligt fuldstændig forfærdeligt, ikke? Jo, og det er ligesom alle de her frustrationer over tilstanden i USA, som de gerne vil lave en film om. Og en dag så får Peter Fonda en åbenbaring, som du lige kan høre ham fortælle om her. I went back to the Lakeshore Motel, smoked a couple of dibs, had some Heineken, sat down and began to sign photographs. I came upon one photograph from the Wild Agency. So the dubs and the Heine kicked right in, and I fell into the photograph. Hey, that's it. I know what to do for a good sex motorcycle in Tom's movie. Smoked a couple of dibs. I smoked a couple of dibs, drank some Heineken, it all kicked in. Dennis, jeg ved godt, vi snakker om, at vi ikke skulle lave en motorcykelfilm. Ja. Men vi laver en motorcykelfilm. One last time, Dennis. Come on now, baby. Men problemet, som de to så, og han får jo overtalt Dennis Hopper til det, men så står de jo i den situation, at de ved, at ingen filmstudierne vil give dem finansiering. Men så for at spare penge, så foreslår Peter Fonda, at Hopper skulle instruere filmen, og Fonda ville producere, og så skulle de begge to skrive filmen selv, for ligesom på den måde at kunne spare penge på alle de roller der. Smart, så de tog bare alle rollerne selv, i stedet for. Og Hopper, han havde aldrig instrueret før, Fonda havde aldrig produceret, og ingen af dem havde skrevet et manuskript før. Så forstår jeg bedre, hvorfor jeg synes, den var lidt langtrukken film her. Så det er jo en god start, men som vi jo kender Hollywood-tål, så er det næsten altid tilfældigheder, som skubber historien frem, fordi Peter Fonda, han tager til Rom for at besøge sin søster Jane Fonda, som er i gang med at optage en film, og på hotellet, der møder han så forfatteren Terry Southern, og ham her, Terry Southern, han er ligesom en af de hotteste forfattere, der er i USA i 60'erne. Okay. Det er en mand, der skrev Dr. Strangelove, for eksempel. Stor film også. Ja, og Terry Southern, han kender også Dennis Hopper personligt fra kunstnermiljøet. Okay. Så Fonda fortæller ham om filmen, ham og Hopper vil lave, og Terry Southern, han tilbyder sig faktisk at skrive manuskriptet helt gratis. Og det er ret vildt, fordi hans løn på det her tidspunkt vil være mere end hvad filmens budget kommer til at være. Det var Dr. Strangelove-film, han har skrevet. Det den med en mand, der med en cowboyhat på, der rider oven på en atombombe. Som folk, der bare er lidt filminteresseret, har sikkert set et billede af den her scene. Så de tre mødes, bruger 5 dage sammen, hvor de så kommer ud med et manuskript på 21 sider, som de så ligesom tog tilbage til Hollywood for at sælge. Og tilbage i Hollywood, der møder de instruktøren Bob Rafaelson, produceren Bert Schneider, og en talentfuld, men overset skuespiller, som nu var blevet manuskriptforfatter i stedet, ved navn Jack Nicholson. Jeg vil sige, inden du går videre, hvor langt sagde du manuset var? 21 sider? Ja. Er det ikke helt vildt lidt jo. for en film? Jo, altså 21 sider. Man siger jo 1 side per minut, ikke? Jo. Så et manus i dag skal jo i hvert fald være 120 sider. De har godt nok strukket den meget, vil jeg sige så. Og dengang, der ville man jo nok sige, at en film skulle være 90 minutter, så 90 sider. Ja. Så, men de her tre, Rafaelson, Nicholson og Schneider, de var i gang med at lave filmen Head, som blev produceret af Columbia Pictures. Og Fonda og Hopper pitcher deres idé og fortæller, at ingen filmstudier vil give dem finansiering på grund af deres ry og det film skal handle om. Men Bert Schneider, han kunne godt lide ideen, og han var heldigvis søn af chefen fra Columbia Pictures. Heldigt. Og han kunne selvfølgelig godt lige overtale sin pappa til lige at smide lidt kroner og øre i produktionen, ikke? Smart. Det, der så er grineren, det er Fonda, som er producer på filmen, han bliver så spurgt til et møde med Columbia Pictures, hvor mange penge skulle de bruge på at lave sådan en her film. Og han havde jo aldrig været producer før, så han anede det ikke. Så han tænkte bare, hvor meget kostede den sidste motorcykelfilm, han var med i? Den kostede $360,000, så han sagde bare det samme. Og så han skulle have sagt noget højere. Meget højere. Inden de ville modtage pengene fra Columbia, så skulle de filme nogle prøveoptagelser, så pengene ligesom kunne stole på, at Fonda og Hopper vidste, hvad de lavede. Så de tog til karnevalsfesten Mardi Gras i New Orleans, fordi så behøvede de ikke at bruge penge på statister, og der ligesom ville være ægte, sådan kaotisk stemning af karneval. Det er meget smart tænkt. Og det passer med manuskriptet, da det er en af destinationerne på de 2 hovedkarakterers vej gennem syden. Så de fik overtalt venner og bekendte til at dukke op med kameraer og optage. Og det er ligesom der, når man så ser den del af film, som foregår til Mardi Gras,
grund til, at det hele er så grynet og ser ud på den måde, det er fordi, at deres venner dukkede op med sådan 8 mm, 16 mm hjemmekameraer og filmede det. Jeg tænker også, da jeg så det, lige pludselig blev det hele meget sådan crazy om, sådan, okay, at hele sådan, der er ikke så meget kameraføring over det, eller sådan, det kameraet flyver rundt og ryster, og der sker alle mulige vilde ting. Ja. Præcis. Og de får hurtigt hyret skuespillerne Karen Black og Tony Basil til at spille de 2 prostituerede, som de render rundt med her til Mardi Gras. Og under de her prøveoptagelser, så begynder problemerne virkelig at vise sig. Fordi det er jo ikke særlig gavnligt for en filmproduktion, at din instruktør er en paranoid narkoman. Nej, det plejer ikke at være så godt. Nej, fordi at under de her optagelser, så bliver han nemlig helt sikker på, at regeringen er begyndt at holde øje med dem. Det er klart. Så han løber sådan hele tiden rundt til de forskellige kamerafolk, sådan, gem kameraet væk, nu må I tage det op og filme, fordi han er overbevist om, at den amerikanske regering ikke vil have, at de laver den her film, som er kritisk over USA. Nå. Og derudover så er der også en kameramand, der i sådan en behind the scenes fortæller, at halvdelen af holdet, der er mødt op til de her optagelser til Mardi Gras, de var alle sammen på syler. Altså, de var bare fedt kampblæste. Og det ender så faktisk her under Mardi Gras. Det kommer så vidt, at Dennis Hopper, han kommer i slåskamp med kameramanden Barry Feinstein. Fordi Hopper, han prøver at tage kameraet fra ham. Nå. Og det sker på hotellet, og Peter Fonda, han fortæller sådan i et interview, at han sidder inde på sit hotelværelse sammen med de 2 kvindelige skuespillere. Du ved, han har lige hivet sin guitar frem, ikke? Og han gør stemningen lidt lækker og lidt hyggelig. Og så lige pludselig, så begynder de bare sådan at kunne høre larm udefra, du ved, sådan folk, der vælter rundt. Og så lige pludselig, så falder Dennis Hopper og kameramanden bare sådan ind igennem døren til rummet, ned på gulvet, hvor de kæmper om kameraet, og det ender med, at der ryger film fra kameraet ud i hele lokalet. Og Dennis Hopper, han tager gitaren, som Peter Fonda, han sidder med, og smadrer den i hovedet på kameramanden. Nej, hvor sygt. Det er godt, at de har hinandens ryg i det mindste, de 2. Ja, virkelig. Og så for at han godt kan tage det endnu længere, så tager unplugger Dennis Hopper tv'et, der også sidder inde på værelset, og smider det på kameramanden. Hold op. Og på en eller anden underlig måde, så ender det med, at Hopper, han sidder oven på kameramanden, og sådan til sidst bare siger sådan, I love you, man. I love you. altså skingrende sindssygt, Dennis Hopper. Det der. Altså, tænk at være i det rum, og tænke sådan, det er min instruktør, det der. Det vil jeg gerne have set. Det skulle de have filmet, det der. Ja, det var en fed del af filmen. Altså, det er ham, der skal lede en hel produktion. Jeg kan så lige sige, at surprise, surprise, så sagde halvdelen af filmholdet op efter de 3 dage der. Jeg sad også lige og tænkte, kan jeg vide med ham, var han så bare cool, ham der, fotografen, eller hvad med den? Nej, det giver god mening. Men de får så nogle andre på, men altså, det er 60'erne, så de er lidt mere loose. Altså, tænker der ikke er nogen, der lukker produktionen ned der. Så slap af, drengen, ryg en fed, mand. Altså, I love you, man. Yeah. Let's just smoke a couple of dubs. Altså, instruktørerne her må åbenbart gerne være psykotiske voldsmænd, som smadrer deres kameramand med en guitar. Men de får så klippet optagelserne fra Mardi Gras sammen, og Columbia, de ser det, og de kan godt lide, hvad de ser, så de siger ligesom go og tage ud og optage resten. Til alles overraskelse. Altså alle forventede, at... ja, den havde man da lukket ned for længst, den produktion der. Måske er det også bare, du ved, produceren Bert Schneiders farmand, der også tænker, for at kunne lære at være en rigtig producer, så skal du have med sådan en rigtig sindssyg kunstner at gøre. Det kunne man godt tro. Det vil være en stejl læringskurve i hvert fald, kan man sige. Men så kan den, hvad skal man kalde resten, eller den rigtige produktion gå i gang. Og det er jo ikke en almindelig filmproduktion, det her, hvor optagelserne og optagedagene er aftalt på forhånd. De starter bare med at køre rundt på motorcykler, imens at de optager dem, uden sådan netop, at der er noget manuskript med scener. Bare sådan... Det synes jeg, fornemmede jeg også lidt, da jeg så filmen, hvor jeg var sådan... Altså, hvorfor jeg så og tænkte sådan, hvorfor sker der ikke noget? De kører bare, sådan, altså... Og det, de seriøst gør, det er, at de kører rundt og filmer, at de kører, imens at de så på vejen satser på at finde locations, som Dennis Hopper så synes er fede, og tænker, dem der, dem kan vi bruge i filmen. Og
Nej. Jeg skulle lige sige, at det lyder ret fedt. Altså, bare være på roadtrip og bare eksperimentere og se, hvad der sker. Det lyder ret fedt, faktisk. Altså, jeg gad det sygt gerne have været sådan... Altså, hvis jeg lige ikke skulle have noget med Dennis Hopper at gøre, så lyder det da som en mega fed produktion at være en del af. Også fordi, som måden de filmede på, det var, at de købte sådan en gammel station wagon, og så bare et kamerastativ op igennem taget, et par sandposer til ligesom... Sandsække til, at stativet det ikke boblede for meget. Og så ellers så bare stå der i den banesol og køre rundt og filme. Altså, det er meget rowdy og meget lavbudget, ikke? Men altså, det er jo ikke en særlig tidseffektiv måde at køre sin produktion på. Og de begynder så i Kalifornien, hvor de kører rundt hele dagen. Men de kører selvfølgelig ret langsomt på motorcyklerne, så de kan filme det. Og det er faktisk sygt hårdt med den type motorcykler, de kører på. Ja, det er sådan en lowrider, de kører på. Ja, og du skal bruge så meget styrke på at holde styret lige. Og du skal lige høre Peter Fonda her også fortælle om hans allerførste dag på motorcyklen. Bring me the tallest, coldest beer you have. So it came with this big glass stein, frosted with that. I grabbed it, thinking to myself, shit, this is the first day on the road with the movie, my first production. This is wonderful. All these people were all together making these movies. I picked up the beer, couldn't move to my face. Pick it up, put it down, but no hinge. So nobody saw that one. I'll wait, and I grab it with the other arm, pick it up, and it won't move. And I just try without beer. I can't make my hands move to this part of my body. Because for the entire day, at 25 miles an hour, because you had to see the background, you could not go fast. With my hands up in the air so high, and they're just hanging on, trying to get this sucker from going over. At faster speeds, it was easy to ride. At slow speeds, it was a major bitch. I couldn't put anything in my mouth. I couldn't even smoke a joint. Det er hårdt. Så armene, de er simpelthen så stive, så så Peter Fonda, han ikke kan drikke en øl eller rulle en joint. Det er klart, når de har kørt på nogle lowrider-bikes, dem, der er ude, der ikke kender sådan en lowrider og motorcykel, så er det, hvor du sidder super lavt nede, og styret er sådan højere end dit hoved, så du sidder med hænderne helt op foran dig, helt op i vejret med dem, og holder om styret. Ja, og det var... Altså, Peter Fonda, når jeg hører nogle af de interviews, han lyder seriøst som den cooleste dude. Han lyder så fucking cool. Han lyder som en, der har nogle fede historier i hvert fald. Ja. Og de ryger jo weed dagen lang på produktionen. De køber 1 kilo weed, som du ved, som både er til at ryge i filmen, selvfølgelig, men den er jo også bare til filmproduktionen, fordi hvorfor ikke? Og Fonda og Hopper, de kommer jo at den her 50'er method acting stil der, så de tager ikke deres tøj af. Altså, de går seriøst de lever i deres kostymer igennem hele produktionen. Samme ene kostyme, og det er jo lædertøj. Jeg tror heller ikke, de har været badet mange gange på den tur der. Nej, altså, jeg tænker, at det må lugte ordentligt fucking nasty. Ja, 100%. Men så kommer de så til hippie-kollektivet. Og som vi ser i filmen, det er faktisk et rigtigt hippie-kollektiv, som de finder ved at køre rundt. Helt random? Ja, og så spørger de så om lov til at filme der, om de så må vi lige bo her i et stykke tid, og så kan vi udbygge det, fordi at vi vil lige få sat nogle flere ting op, så det kan se lidt federe ud. Og så skal vi også lige bruge nogle flere hippier. Og hvor finder man hippier henne? Det ved jeg ikke, om vi tager til Woodstock eller andet. Jamen, du finder dem i parker. Hvor de hænger ud og ryger weed og sådan noget. Ja, præcis. Så de kører bare ud i deres biler, og så kører de rundt til nogle forskellige parker, og sådan folk, der stod og tomlede, og bare sådan, you wanna be in the movies, hey man, kom indenfor. Got some weed. Got weed, got blonde. Got blonde, altså. Og så, og hippierne, de var selvfølgelig, let's fucking go, altså 100%. Gratis ryger, og sikkert en hel masse Heineken på sæt, kunne jeg forestille mig. Ja, altså det var de totalt klar på. Og det er faktisk sådan, at de caster stort set alle roller i filmen. Det er folk, de støder på vejen. Det kommer jeg også tilbage til sådan senere hen. Men der var en rolle, hvor de skulle have en rigtig skuespiller. Og det er jo den alkoholiske advokat George Hanson. Og til den rolle, der caster de faktisk skuespilleren Rip Torn. Ja. Nu kan jeg huske ham. Ja, så de får castet ham. Men under en frokost, hvor de snakker om filmen,
så sad Dennis Hopper og svinede folk fra Texas til, og Rip Torn, han er faktisk fra Texas. Det var ikke så smart. Så de kommer op og skændes på den her diner, og det ender med, at Dennis Hopper, som den loko fyr han er, der han trækker en kniv og truer Rip Torn. Så han siger sjovt nok op og skrider for filmen. Og så skulle de finde en ny skuespiller, og på en eller anden måde, så bliver Jack Nicholsons navn nævnt. Og ham gider Hopper faktisk ikke at bruge til at starte med. Fordi han er jo ikke en du ved, sådan anerkendt skuespiller, og han mente generelt bare heller ikke, at han passede til rollen, og så er Jack Nicholson heller ikke texaner. Men alle på filmholdet kender Jack Nicholson og synes, at han er en for fed person. Så de får ham overtalt, og Jack Nicholson han bliver givet rollen. Og lad os lige hurtigt dykke ned i Jack Nicholsons karriere på det tidspunkt, fordi det er faktisk ret fucking sygt at tænke på, hvor han er i sin karriere her, i forhold til, at han måske er blevet den største nogensinde. Ja, i hvert fald. Det, i hvert fald i min optik, der er han er min goat. Men her i 68, der har Jacks karriere ikke udviklet sig, som han havde håbet. Han var 31, og han havde på det her tidspunkt været i gang i 12 år. Men hans karriere var aldrig kommet videre for de her lavbudgetsfilm fra Roger Corman-filmmiljøet. Og der havde han haft flere hovedroller og store biroller, men sådan det rigtige Hollywood havde ikke lagt mærke til ham. Og Jack Nicholson, han var en ambitiøs mand, selvom at han udefra set levede et liv, hvor man ville tænke, at det afspejler ikke en ambitiøs mand, fordi han røg masser af weed hver dag, tog masser af LSD, var også rigtig glad for kokain. Men selvom han gjorde sig i det, så var han ekstremt hårdt arbejdende. Han er også kendt. Jeg kender ham i hvert fald som også at være en, der er en fuldstændig batshit crazy motherfucker. Altså, fuldstændig. Og gjort nogle vanvittige ting. Han har bare formået sådan at kunne sige, men så er jeg også bare på arbejde, og så gør jeg mine fucking ting, når jeg er på arbejde. Fordi så ved siden af de her filmroller, så havde han faktisk været manusforfatter på 5 film. Blandt andet The Trip fra 67, som er blevet et stort hit, og havde indtjent $10 million. Og filmen den handlede jo som sagt om en syretrip, hvilket han var den perfekte til at skrive, fordi han var kendt for, at hans skriveproces tit inkluderede, at han skulle være på syre imens. Og så havde han også været producer på 3 film. Så her i 68, der er Nicholsons drøm faktisk bevæget sig væk fra at skulle være skuespiller, til han faktisk godt gad sådan at lede et filmstudie. Altså, det er sgu da ret sygt, ikke? Det vil jeg sige, det er meget godt klaret. Altså, en af de største legender nogensinde var lige ved at gå en anden vej. Og med casting af Nicholson på plads, så kan optagelserne fortsætte, og de kører ind i sydstaterne, og der transporterer de jo så 1 kilo weed med ind over grænserne, hvilket er en ret vild federal crime forbrydelse på det tidspunkt, men de bliver ikke bustet. Heldigt. Men det var ikke ufarligt at filme i syden, iklædt det tøj, som de havde på, når de var i karakter. Fordi de er mega konservative i syden, og der hader de bare, i hvert fald på det her tidspunkt, nu vil argumentere for os i dag, hader alt, hvad der er anderledes. Og på vej ind i Texas, så støder de faktisk på en gruppe unge mænd, som var helt tæsket gule og blå, og var blevet kronraget. Og de her unge fyre, de fortalte så, at det var politiet i en texansk by, der havde gjort det, på grund af, at de så ud, som de gjorde, fordi de havde langt hår og skæg, og måske var lidt sådan hippie-klædt, så fik de tæsk. Sindssygt. Og de advarede så filmholdet, og sagde sådan, at hvis I kommer sådan der, så risikerer I bare, at der bliver gjort det samme mod jer. Og det er faktisk det, som inspirerer replikken, som Jack Nicholsons karakter siger i scenen i fængslet med, at de er heldige med ikke at have fået tæsk og fået sig en kronravning. Den replik kom af de unge mænd, der sagde det til dem. Og de har flere problemer med civilbefolkningen, som ikke vil have dem der. På en af deres fridage, der er de taget på en bed and breakfast eller kro, hvor de hygger sig, men hvor der kommer sådan en gammel og spritstiv marineveteran fra 2. verdenskrig, der prøver at smide dem ud og kalder dem hippie og diverse skældsord. Og det ender med, at den her ene marine veteran, han kommer op og slås med hele filmholdet. Og altså, nok er du marine-veteran, men du kæmper imod 20 mennesker. US Marines. Ja, så han taber. Han taber sjovt nok den kamp, og bliver smidt ud. Men måden produktionen fungerede på, det var jo, at de kørte fra by til by i syden, indtil Dennis Hopper, han så et sted, som han synes var fedt. Og den by, som de stopper op i, hvor vi ser den her diner-scene er blevet optaget, hvor at der er den lokale sheriff, og der er de unge piger. Den by
kan godt være, på papiret ikke var segregated community. Ja, men... Hvor de deler op med sorte, må køre med den her bus, hvide må køre med den her præcis. bus. Og... Det kan godt være, at det på papiret ikke var, men sådan var det i virkeligheden. Altså, den lokale sheriff der, han... det blev stadig holdt i hård hånd der. Og de sad ligesom alle sammen i dineren, ham med sheriffen og de unge kvinder her. De sad alle sammen i dineren, da filmholdet kom til byen. Og Dennis Hopper, han blev fascineret af den her diner, og han gik derind. Og mens de ligesom står derinde og snakker om, det her, det kunne være et sygt fedt sted at filme, så kan Hopper høre sheriffen sige, fuck, hvad de lugter. Og så Dennis Hopper sådan, dude, du skal sgu da være med i filmen. Nej, jo. Okay. Så han går ligesom hen, og de får seriøst de her mennesker overtalt til at være med i filmen. Fordi som Dennis Hopper siger i et interview, det kan godt være, at de hader os, men everybody wanna be in the movie. Ja, 100%. Nå, ej, hvor sjovt. Så alle de der unge piger og de der gamle sure mænd, de sad seriøst inde på dineren, da de kom, og hvor de er sådan, har I lyst til at være med i en film? Nå, ej, hvor grineren. Og så skød de bare lige der? Ja. What? Altså, det er igen det med, at de kører fra by til by, indtil han tænker, det her det er fedt, lad os prøve at gå herind. Det er en meget anderledes måde at sætte en historie sammen på, eller sådan, ja. Hvor der normalt er en rød tråd, ikke? Og alt er ligesom tænkt og timet og tilrettelagt. Og... Ja. Og det kan man jo høre på din reaktion, så at det var du ikke fan af. Nej, jeg synes, det var... Det lyder jo helt vildt fedt at have været med til at lave en film på den der måde der, men når man, altså, man kan godt mærke, okay, det er måske derfor, at den ikke... Jeg synes i hvert fald, den var lidt kedelig. Ja. Eller langtrukken, ikke? Jo, og den note, Dennis Hopper, han giver mændene, det var, at den note, de skulle spille på, det var, at de skulle tro, at dem, der lige kom ind på dineren, de lige har voldtaget en pige. Og det var ligesom den følelse, som det gav. Det var det, de skulle spille på. Og det lykkedes egentlig ret godt. Jeg synes jo, alle de her folk, som aldrig har spillet med i en film før, altså, det er ikke fordi, at du føler, at de trækker den totalt ned, eller ikke kan finde ud af det. Jeg tænkte, at det var sikkert, at det var skuespillere, der var paid for og sad og spillede nogle replikker og sådan. Præcis. Det er meget sejt. Og så raw talent, Philip. Ja, fuldstændig. Og så efter scenerne, der de så lige var blevet filmet, så blev filmcrewet hængende i byen. Men de holdt sig mest i den restaurant, som var til afroamerikanerne, fordi at der følte de, at viben var meget federe. Og det fik så sheriffen fra scenen i dineren til at opsøge dem, og han gik så hen til dem og sagde, at hvis I fortsætter med at være her og gøre det der, så smider jeg i fængsel. Så de bliver næsten nødt til at flygte ud af byen. Okay, hvor langt fordi at sheriffen, der er med i filmen, vil smide dem i fængsel for at omgås med afroamerikanerne i byen. Okay, sygt. Det er godt nok langt ude, det der. Ja, og det er jo også det, der ligesom er med til at vise, hvor vigtig en film den faktisk er, fordi det er fucking ægte, det den viser, og den afspejler, hvad USA er på det tidspunkt. Ja. Altså, det er ret sejt, det må sige. Folk dernede var fucking nøjeren og fucking racistiske og fucking enøjet, ikke? Og så måden, hvorpå de fandt ham, som slår dem ihjel til sidst, den var også super random. De stod på en tankstation, skulle lige tanke motorcyklerne op, og så får de øje på to mænd, som er i gang med at tanke en truck op, og han tænker sådan, hold kæft mand, de ville da være perfekte til at være dem, som slår dem ihjel. Og så gik de hen og spurgte, og de var også bare sådan, ja, let's go, fuld på. Nå, ej, hvor sygt. Tænk, hvis du står der, så kommer Dennis Hopper og Peter Fonda bare, hey mand, vil du plaffe os ned med et havlgevær i den her film, vi laver? Altså, de stod bare og tankede på en tankstation, og jeg er sådan, what about him, man? Ikke? Altså, det er total legendestof, det her. Og ved siden af problemerne, der er med civilbefolkningen i syden, så er der også problemer internt på produktionen, hvor Dennis Hopper, han jo skændes med alt og alle. Men især hans gode ven Peter Fonda, altså de to, de har store problemer. Og det kulminerer, når de filmer kirkegårdsscenen til sidst i produktionen, hvor Dennis Hopper, han bruger sit venskab med Fonda til at tage Fondas mors selvmord op. Når han skal sidde der på stenenglen og græde der til sidst, der siger Hopper sådan, ud af det blå, nu skal du sige alt det, som du har haft lyst til at sige til din mor, siden hun begik selvmord. Og du ved, bare fuldstændig bryder den der sådan professionelle grænse, der er.
og de kommer op og skændes, fordi det jo ikke er planlagt det her. Men det ender med, at han får overtalt Peter Fonda til at gøre det. Manden har aldrig snakket om det her med nogen, og nu skal han lige pludselig sidde og gøre det i en film. Det er meget sygt lige at bringe det op ud af det blå, vil jeg sige. Ja. Men jeg vil lige tage en sidste del med fra produktionen, som jeg synes totalt sådan indkapsler måden, den er filmet på. Og det er optagelsen af bålscenen med Jack Nicholsons karakter, hvor de snakker om regeringen og UFO'er. Ja, det er faktisk, det vil jeg sige, det var en scene, jeg synes var ret grineren. Ja. Jeg har lige var inde forleden, var inde i biffen og set Disclosure Day, den nye Spielberg, og har lyttet ret meget til Flyvende Tallerken, sådan en anden rigtig fed dansk podcast, der handler om UFO'er, og dykker lidt ned i hele det UFO-noget, og så sidder de bare lige pludselig og begynder at ævle om alt det der. Det synes jeg var lidt grineren. Ja, at det lige pludselig bliver sådan conspiracy, government, Area 51. Så lad os lige høre producer Bert Schneider og Peter Fonda fortælle lidt om den scene her. The one thing is, there's no time you see anybody smoking any dope in that movie that it isn't dope. The shooting did magnificent because I was getting Nicholson loaded. Really good pot. This was going on so much. It came time to shoot his end of it. He was really ripped. I couldn't believe that actors could do that. They could get that loaded and still remember to do anything. You know, it was a stunning kind of eye-opener for me. Jack went up, laughed his ass off. Well, we cut. Okay, it's a print to pick up, and Jack starts, no, let me do it from the top, because he had been studying very hard. And Jack's just almost in tears, begging, and the camera's now rolling, slated, and Dennis says, okay, Jack. And Jack's, where were we? Altså, de er kampskæve, og jeg tror også, jeg faldt over et sted, hvor der var... hvor Peter Fonda sagde sådan, at de endte med at ryge sådan 100 joints i løbet af optagelserne af den ene scene. Det griner, at det er rigtig weird. Der er jo en scene med første gang, at de får, eller hvad hedder han, Jack Nicholson ryger, første gang Jack Nicholsons karakter ryger weed i filmen, så sidder han og snakker om, jeg dabler i alkohol, jeg er super meget, jeg er fucking alkoholiker, og men jeg har aldrig tør at røre weed, fordi det bringer dig jo til hårdere sager jo, og så sidder de andre sådan, man, it's cool, man. Og så er det sådan, okay, så gør jeg det, og så begynder han at sidde og ryge. Ja. Grinerne, at det så er rigtig weed, de sidder og ryger. Ja, og så siger han den med sådan at optage det, de har jo været skæve hele dagen, men der bliver de bare rigtig skæve. Og så det der med, at de skal starte ud med at sige, nu er I ædru, I har ikke røget noget på det her tidspunkt. Og så skal I sådan langsomt bygge det op, ikke? Og bare sådan flere timer, hvor I bare skal sidde og køre den ene joint ned efter den anden. Altså shit, det må have været grinerne at optage. Og med det, så lad os runde produktionen af. Med al den tid, som de havde brugt på at køre rundt og filme alle mulige random ting og scener, lige var kommet op i hovedet på Dennis Hopper på de forskellige dage, så havde de jo selvfølgelig ekstremt meget materiale. Og Dennis Hopper, han klipper en version, der er 220 minutter lang. Hold op. Og alle, der arbejdede på produktionen, de var heldigvis enige om, at den var alt for fucking lang. Det var over 3 timer jo. Ja. Fuldstændig hjernedødt. Det er jo næsten 4 timer. Skal man så kigge på dem, køre fucking motorcykler og ryge bind, og ikke sige noget i hvor lang tid. Så de gjorde det utilgivelige og tog film fra ham. Nå. Og Peter Fonda, han klippede den, Nicholson klippede den, og Bob Rafaelson klippede den. Så de endte med en version, som var 1,5 time lang. Altså, det er halvdelen af filmen, som de klippede væk. Og gudske tak og lov for det. Ja, det vil jeg lige lov for. Og så viste de versionen til Hopper i sådan en biograf. Men de vidste ligesom med Hoppers temperament, og han var loco, at det her, det var farligt. Så de arrangerede som sagt en screening, hvor de alle sammen var til stede. Så hvis der skete noget, så var de der alle sammen til ligesom at kunne køle situationen ned. Det lyder bare som noget, der kan lede til en masse slagsmål. Fuldstændig. Og de regner jo med, at han vil eksplodere. Men da filmen han er slut, så sagde han faktisk, så sad han og græd. Nå. Og sagde sådan, at fuck, var den smuk. Og de skulle aldrig lade ham klippe en film igen, og han vidste ikke, hvad han lavede. Godt med noget selvindsigt i det mindste. Ja. Til gengæld så gjorde Hopper noget efterfølgende, som aldrig var blevet gjort før. Det snakkede vi om tidligere. Ja. Han brugte rigtig musik i filmens soundtrack. Det er aldrig blevet gjort før den film. Nå. Han er manden, som ligesom introducerede det at tage allerede sådan eksisterende sange. Så ja, okay.
og sætte dem i film, så det er totalt groundbreaking. Du ved, altså... Så i stedet for at have bestilt et soundtrack... Bestiller et soundtrack for en til at producere det og lave det, og kommunikation frem og tilbage, om det er godt eller ej, hvad skal det ændres på, og så har de bare brugt en sang, der fandtes i virkeligheden. Ja, præcis. Det er super cool. Hvilket er sygt fedt, og det handler selvfølgelig lige om at ramme den rigtige vibe, men altså, når jeg tænker på film, der bruger rigtige sange, så tænker jeg på Drive, altså som er jo det sygeste soundtrack af sådan popmusik. Altså, det er så fedt lavet, og det står jo totalt på skuldrene af Easy Rider, at man gør det. Det helt klart. Og også, den har nogle fede sange, Easy Rider, altså sindssygt fede sange. Hvis man godt kan lide sådan 60'er og 70'er rock, altså, så er det en sindssygt fede sange, og kæmpe store... Og sangene, som også bliver brugt, det er jo også sange, der er sådan en fuckfinger til det konservative USA. Du ved, det er en knytnæve op i luften, som siger, at det er modkulturen, som laver den her film. Vi er fremtiden, og I er fortiden. Og filmen kommer så på Cannes Filmfestival i 69, hvor den blev nomineret til Den Gyldne Palme. Dennis Hopper, han vandt for bedste instruktør, og da filmen kommer i biografen i USA, så går befolkningen amok. Sindssygt. Altså, den lå nummer 1 i 14 uger, og indspillede $60 million mod et budget på $360.000. $60 million? Ja. Og det er fuldstændig hjernedødt, det der. Ja, og dengang er det jo et helt sindssygt beløb. Altså, den er et gigantisk kulturelt fænomen. Og The Hollywood Reporter kalder den sådan den mest klare, foruroligende skildring af den fremmedgørelse, som er kommet hos den amerikanske ungdom. Og den formår bare virkelig at ramme ind i den her vrede og opgivenhed, som eksisterer hos den unge befolkning. Og så måske det allervigtigste, så er det en film, som ikke er lavet, du ved, sådan om modkulturen, men den er lavet af modkulturen. Og filmen, den får 2 Oscar-nomineringer. Det er en birolle-nominering til Jack Nicholson, og en manus-nominering til Fonda, Hopper og Terry Southern. Sygt. Og økonomisk set, så var filmen en total game changer for Hollywood, fordi den beviser, at en film ikke længere behøver at have et kæmpe budget for at kunne blive en stor succes. Og det er ret sjovt, fordi vi ser jo noget lignende i dag, hvor de 2 største film i Hollywood, måske lige før, at Disclosure Day kom ud med Steven Spielberg, så er de 2 største succeser, det er 2 lavbudgetsfilm, der hedder Backroom og Obsession. Ja, jeg tænkte lige, da du begyndte på den snak, der tænker jeg på Backrooms. Som er 2 film, der har kostet henholdsvis, jeg tror, $750.000 og $10 million. Ja. Altså, det er småpenge i dag, og de har jo begge 2 tjent flere 100 millioner. Og de er ligesom også gået forbi det her klassiske Hollywood-system her. Og de 2 instruktører, Corey Baker og Ken Parsons, har fået lov til at instruere film, selvom at de er 26 og 20 år. Så der er virkelig sådan, får vi ligesom lov til at se en ny bølge igen, der sker nu, hvor det bliver bevist, at film kan godt laves for små budgetter. Det gør vi helt sikkert. Og hvis man så også giver den nye generation lov, som forstår det nye publikum. Det er noget, der er sjovt med de her podcasts, vi laver, eller de afsnit, vi laver, synes jeg, det der med, hvordan det hele tiden sådan udvikler sig. Med så kaster man instruktører på den her måde, så laver man film på den her måde, hvordan det sådan hele tiden ændrer sig, ikke? Og det bliver det jo bare ved med, ligesom vi ser nu, med dem, du lige nævnte, så kommer det jo 100% bare til at udvikle sig og blive en anderledes og fremover, ikke? At det hele tiden sådan, det ikke bare bliver det samme, det bliver ved med at udvikle sig sådan. Ja, og man kan se vigtigheden af, at man giver plads til den nye generation af filmskabere. Fordi det er jo noget, det er også noget, man kan se i Danmark, hvor det jo stadig typisk er den helt gamle skole af instruktører i Danmark, som får lov til at lege med de store budgetter og lave de store film. Jeg vil sige, det hele... Jeg tror, hvis jeg havde set filmen dengang, og havde været en del af den ungdom, så havde jeg 100% synes den var en game changer, fuldstændig fantastisk, ikke? Jo. Og jeg synes stadigvæk, den var sådan, stilen var meget fed, men det er også bare en helt anden tid, ikke? Og jeg er sådan, som også er jo vant til at se film på en helt anderledes måde, og samfundet er jo helt anderledes nu, så man kan måske ikke ligesom se, hvor god en film det egentlig var, eller sådan, hvad den betyder. Nej, den på samme måde, den har jo ikke det der kulturelle impact på os, når vi ser den, som den havde for unge, der så den dengang, fordi det var sådan, de har aldrig set en film som den, ligesom at
da Star Wars for første gang kom i biografen, kan jeg huske, min far fortalte om, min far han var 18, da den første kom i biografen, at det var sådan, man havde aldrig set noget lignende. Altså, det var også et gigantisk kulturelt fænomen, fordi du så lige pludselig noget i biografen, som du aldrig havde set før. Ej, det gad jeg godt at prøve at opleve den oplevelse der, ikke? Ja, jeg kan huske, jeg havde lidt den oplevelse, da jeg så Avatar, kan jeg huske. Ja, det havde jeg faktisk også. Hvor at jeg var i Imperial og se den, og det kan jeg huske var ikke fordi, at jeg som sådan er gigantisk fan af Avatar, men jeg kan huske oplevelsen af at se den biografen der som 15-årig. Ja. Sindssygt. Jeg havde faktisk lidt den samme oplevelse med i Birkerød biograf, tror jeg, med 3D-briller på, og hvor der er en eller anden scene, hvor der er sådan nogle dyr, man kan beskrive som vandmænd, der flyver i luften. Ja, de der gobler, der svæver det så, altså nu her i 2026 er jeg ikke super stor fan af at sidde og 3D-briller på til film. Jeg synes lidt, det var noget, der ramte meget ved siden af, ikke? Og sådan, jeg er fuldstændig en dille. Men lige præcis den film med den scene der, det var en helt sindssyg oplevelse, synes jeg. At det var virkelig noget, der løftede oplevelsen, når man var helt blæst bagover. Ja. Hvis vi lige vender tilbage, så det, der så sker dengang, som vi også kan håbe sker nu, det er, at Hollywood indser, at de bliver nødt til at give den nye generation chancen. Fordi det var nemlig det, der skete efter Easy Rider. Hollywood indså, at de blev nødt til at lytte til de nye stemmer, og i løbet af de næste 5 år efter Easy Rider, så fik instruktører som Coppola, Spielberg, George Lucas, Brian De Palma, Scorsese lov til at instruere sådan deres første større Hollywood-produktioner, mens de stadig var i 20'erne eller i start 30'erne. Og det var totalt uset i Hollywood på det her tidspunkt. Og det er nok også det, der ligesom var med til at kickstarte Hollywood igen, og gjorde 70'erne til et af de bedste Hollywood-årtier nogensinde. Jeg er meget enig. Altså, jeg har en 70'er-film, som jeg også er en af dem, jeg har øverst op på min liste, om en af næste film, jeg gerne vil snakke om, tror jeg. Eller et af de næste afsnit, som jeg vil have med og have researchet på, som er, hvad den hedder, Kellys Helte. Ja. Som også er fuldstændig 70'er, fucking syret og grineren. Der er bare så mange fede film fra 70'erne, altså kæmpe årti. Men lad os lige vende tilbage til historiens hovedkarakterer. Fordi under filmens PR og marketing, så var Hopper og Fonda meget i medierne sammen, hvor de stadig virkede til at være gode venner. Men i virkeligheden så var deres venskab blevet ødelagt under optagelserne. Men de vidste, at de også var blevet brand sammen, og de ligesom var blevet et symbol på forandring i Hollywood. Så de prøvede sådan at holde ved, selvom at de faktisk var blevet kæmpe uvenner, og måske også hadede hinanden. Ærgerligt, at det var blevet det. Og da Dennis Hopper instruerede sin næste film, The Last Movie, i 71, så var Peter Fonda også på rollelisten. Men filmen og produktionen var en katastrofe, især på grund af Dennis Hoppers endnu mere tiltagende misbrug af hårde stoffer. Og efter filmens dårlige modtagelse, så isolerede Hopper sig i hans hjem i New Mexico, hvor han brugte det meste af tiden på at være totalt blæst på stoffer og løbe rundt med våben. Det lyder da så meget fedt. Han fik stadig lov til at arbejde lidt, men det var hovedsageligt i europæiske produktioner. Imens så kæmpede Peter Fonda med ligesom at bryde ud af hans karakter for Easy Rider, og også han kastede sig over instruktørchancen, hvor han i 70'erne instruerede 3 film, som alle dog ligesom fik dårlige modtagelser af både kritikere og publikum. Men i modsætning til Dennis Hopper, så forstod Peter Fonda at være sådan et dejligt og cool menneske, så han fik stadig masser af arbejde som skuespiller, og havde hovedroller i mange succesfulde film. Og Fondas karriere kulminerede i 96, da han blev Oscar-nomineret for sin hovedrolle i filmen Ulysses Gold, hvor han også vandt en Golden Globe. Og Dennis Hoppers karriere begyndte at tage fat igen med hans rolle i Apocalypse Now i 79, hvor han dog stadig diglede med sit misbrug. Det er meget passende til Apocalypse Now over at have et misbrug, vil jeg sige. Han var vist ikke den eneste på den produktion. Nej, det er så. Men i 80'erne, der blev han clean, og han fik ligesom sin opførsel nogenlunde på plads, så han begyndte at få roller tilbudt igen i Hollywood, og han vendte også tilbage til instruktørgerningen, hvor et højdepunkt blandt mange flops af hans film fra 88, Colors med Sean Penn og Robert Duvall i hovedrollen. En film, som jeg aldrig har hørt om, men som er kommet på min bucketliste at se. Jeg har hørt navnet, føler jeg. Men hvilken rolle er det, han spiller i Apocalypse Now? Dennis Hopper? Ja. Han spiller ham med journalisten. Okay, griner. Som er derude med Brandos karakter, og der sammen med den der indfødte befolkning. Ja, nu jeg har lige googlet her hurtigt. Nu kan jeg ham rød bandana på, og 5 kameraer, der hænger, og han ser helt vild ud. Præcis. Ja. Også der var Dennis Hopper også ret vild, og igen det der med,
han spillede ikke den der rolle, den måde, han talte på i Easy Rider. Det var sådan, han var på, vi skal lige prøve at høre et lille klip fra ham, fra Apocalypse Now behind the scenes. So why didn't you say that to him in the scene? Bro, something clever like that. But he says, who are you? Why didn't you say, who are you? Because I haven't learned my lines yet. I know, you've had him for 5 days. The other thing I'd like to say is that these glasses, I can't see anything through them. But like, you know, every crack represents a life I've saved. Han er jo fuldstændig brændt af. Han taler jo som Jeff Spicoli fra, Fast Times at Ridgemont High. Ja. Du har set den? Ja, han er... Det lyder jo helt væk. Ja, det er han virkelig også. Men så som skuespiller, så vil Dennis Hopper nok mest blive husket for hans skurkeroller i Blue Velvet og Waterworld. Waterworld, kæmpe film. Jeg kan tydeligt huske om i Waterworld. Ja, jeg elsker ham i Waterworld. Selvom at Waterworld er en ret udskilt film, så har jeg et ret nostalgisk forhold til den. Den kan jeg godt lide. Jeg vil gerne til Universal, eller hvor det er hen, hvor man kan se sådan den der attraktion Waterworld, sådan, hvor der er de opfører et eller andet fra filmen, og ting springer i luften, og folk flyver i et andet fly, og det er forlystelseagtigt, hvor de spiller skuespillere. Det er også en fuldkommen sindssyg produktion, som vi også kommer til at skulle dække. Og man må sige, at selvom at Dennis Hopper han var kommet på ret køl, så spillede han meget på det vanvittige i sine roller. Og selvom at både Fonda og Hopper på deres ældre dage fik mere ro på tilværelsen, så blev den fejde, som opstod imellem dem, aldrig lagt ned. Dennis Hopper han sagsøgte Peter Fonda i 90'erne, fordi han mente, at Fonda havde tørret røven på ham i forhold til nogle royalties for Easy Rider. Og han mente, at Fonda havde taget alt for meget ære af manuskriptarbejdet, som han mente hovedsageligt tilhørte ham. Og da Dennis Hopper blev syg af kræft og døde i 2009, så havde han fået det skrevet ind i sit testamente, at Peter Fonda ikke måtte deltage til hans begravelse. Og Fonda han havde prøvet at række ud flere gange til Hopper under hans sygdomsforløb for ligesom at begrave stridsøksen og finde fred imellem dem. Men det nægtede Dennis Hopper til sin død. Og Peter Fonda selv, han døde i 2019 som 79-årig. Og med hans død, så var de to pionerer, som kickstartede The Hollywood New Wave væk, men altid for evigt som de to cool mænd, som gav en fuckfinger til det konservative Hollywood og USA. De ville lave en film om nutidens USA og de kløfter, som eksisterede mellem befolkningen, og det lykkedes de i den grad med. Og det var historien om Easy Rider, Torkild. Okay, alright. King man, let's go. Fed forklaring på filmen. Nu kan jeg bedre lide filmen, efter vi har snakket om den her, det må jeg sige. Ja, altså man kan i hvert fald få en langt bedre forståelse for det kulturelle impact. Helt ved, det har jeg virkelig fået, det må jeg sige. Og med det, Torkild. Tak for i dag. Så lad os kalde den og sige tak for nu. Tak for, at I har lyttet med. Har I, kære lytter, en film, I gerne vil have, vi dykker ned i, så skal I være velkommen til at kontakte Torkild eller mig. Og vi vil rigtig gerne have jeres mening. Synes I, afsnittet var for langt? Var det for kort? Så vi vil rigtig gerne vide det. Det kan også være, at I har nogle fede detaljer om filmen, som I synes skulle have været med. Uanset hvad, så vil vi rigtig gerne høre fra jer. Og hvis I vil hjælpe os og synes, at podcasten er fed, så giv os en god anmeldelse ind på Apple Podcast. Fortæl det til... Like and subscribe. Fortæl det til din nabos bedstemor. Præcis. Og med det, så vil vi bare sige tak for nu. Vi ses.